Hvad så alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der spiller vi noget Minecraft Survival Games inde på MCSG, og der er mappet. Hvad er mappet? Det ved jeg ikke. Okay. Ja, jeg tror bare vi løber på min rute, som er den der vej. Den der vej. Ja, den der vej. Og ja. Okay. Ja. Okay, jeg vil bare lige starte med at sige velkommen til den her kanal. På den her kanal kommer jeg til at blive optaget Minecraft. Jeg tror ikke, jeg kommer ikke til at optage andre spil end Minecraft. Fordi det er sådan det spil, jeg spiller lige for tiden. Og ja, så der kommer til at blive optaget Minecraft. Og så vil jeg også pinligt, ligesom det der. Okay, så vil jeg også sige, de serier jeg kommer til at have på den her kanal, det bliver okay. Okay, jeg fejler for hårdt lige nu. Der kommer til at komme en serie, som det bliver sådan Minecraft Survival Games kommer sådan som main serie, sådan den serie der kommer til at komme mest. Og så kommer der til at komme noget SG Heroes. Og så ved jeg ikke. Så jeg kommer højst sandsynligt til at optage noget med en af mine venner, som hedder Scenesnow på Minecraft. Jeg kommer til at komme link i beskrivelsen til hans kanal. Ja, det er egentlig sådan de serier. Jeg tror ikke der var det kan være der kommer nogle andre serier på et senere tidspunkt. Men og det er ikke så godt jeg kan noget våben. Det er ret nederen. Okay, jeg tror lige vi går herind. Sådan der. Og det er ret pinligt at elendigt til Okan parkour. Og altså grunden til at jeg lige begyndt med at uploade videoer, det er på grund af at jeg lige har fået en ny computer. Og den computer har det en MSI GP 70 et eller andet. Og jeg ved ikke helt hvad det er, men det er også ligegyldigt. Ja. Jeg tror lige vi går herned. Jeg mener hvis der er en tier 20 hernede et eller andet sted. Jeg er bare ikke lige helt sikker på hvor. Det er en tier 1. Ja. Vi kan lære et Iron Sword. Det er ret godt. Jeg skal bare lige prøve at finde den tier 20. Hvis jeg lige kan finde den. Jeg ved ikke helt hvad den er. Ja, og jeg skal lige spise lidt, så jeg kan regen. Okay, den er der til 20. Dobbelt til 20. Ret vildt stof stensvar. Og hvis jeg undrer over, hvad for en pack jeg bruger, så er det Huawei pack. Hans 64x64 pack. Som jeg kan rigtig godt lide den. Synes det ser ret fedt ud. Det der er på den. Og jeg skal lige passe på, at jeg ikke lige kommer ind og skubber mig i lava. Det kunne være ret nederen. Okay, nu skal vi til sådan noget. Der er en deroppe. Jeg tror så name. Lige før. Okay. Vi skal til at klare sådan noget sikt parkour, som jeg sikkert falder i lava og dør til. Men jeg håber, jeg klarer det. Okay, der. Og hvis jeg ikke vidste, som I nok ikke gør, så er jeg ret elendig til parkour. Okay, jeg stinker. Som I nok kan se. Ja, jeg stinker rimelig meget til parkour. Så ja, jeg stinker. Det er nok noget af det, jeg er aller dårligst til i Minecraft. Så. Men hvis vi kommer op, så er det eddermame været det værd at gå ned for efter den der. Jeg mener det er en dobbelt til 20. Jeg er ikke helt sikker. Kan vi klare det? Nej, det kunne vi ikke. Jeg skal hoppe og skifte. Der klarede vi det.
Det tog eddermame lang tid. Okay. Der. Okay, nu prøver jeg bare at fokusere på at vinde der game. Og jeg har ikke rigtig andre topics at tale om, så det bliver bare gameplay. Yep. Jeg tror vi skal til midt og lave os et Iron Sword. Og så, der er en person. Jeg tror bare lige prøve på det her. Og ja, Minecraft servers, altså når jeg spiller survival games, så tror jeg, at jeg kommer mest til at optage han fra MCSG af. Men jeg tror nogle gange, jeg godt sådan kan finde på at lave videoer inden fra Badline med survival games. Tror jeg kommer til. Så ja, det er også en OK god survival games server, vil jeg selv sige. Så ja, jeg tror ham der prøver at fight den. Løber, som om vi ikke har set ham. Bare helt random. Han kommer lige om lidt, og så flækker vi ham. Okay. Jeg ved hvad, jeg tror bare lige, jeg går for fight. Okay, han løber. Vi kan bare ind og crafte vores Iron Sword. Nej, der er vist crafting table deroppe. Tror jeg vist. Ja, det er der. Og så er der også, jeg tror der er 2 til 20. Men de er sikkert allerede taget, så ja. Gør sådan der. Okay, så håber jeg bare på, at jeg kan vinde det her game. Og det er first try. Så det kunne være ret lækkert, hvis jeg lige går for den her recording. Okay, der var kun en. Okay, kommer han? Okay, han kommer ikke, så crafter vi lige der Iron Sword. Okay, sådan der, okay. Jeg kommer bare ned, han er lige dernede, så jeg vil faktisk gerne ud og fight ham, i stedet for at være herinde. Jeg skynder os lige ud. Okay, han er derhen. Jeg tror bare, vi prøver at gå om bag ham, og se om vi, hvis jeg lige kunne finde ud af Okan parkour. Ja, og jeg ved godt, jeg er lort til parkour. Okay. Det ser vist ud til, at han heller ikke er den bedste til parkour. Okay, vi flækker ham nu. Skal vi lige få et crit på ham? Han prøver... Lol. Han prøver sikkert at gå ind for at skubbe mig i lava. Så jeg tror, vi skal passe lidt på. Han går derind for at skubbe mig i lava 100p. Så kan vi bare rot ham i lava, hvis... Ja, okay. Jeg håber bare, jeg skal ikke dø til ham her. Det... Jeg gider ikke... ej, vi går ikke efter, når jeg har hoppet dernede. Det er alt for risky. Okay, ja. Så velkommen til kanalen. Og serierne, som er SG Heroes og Survival Games. Undskyld, hvis der er lidt baggrundsstøj. Det kan godt være, der er lidt... Det er bare min lille søster, der vil lave noget. Og der fik jeg lige lidt lag. Men ja. Første video. Jeg har aldrig prøvet at lave video før, så ret spændende, vil jeg sige. Ja. Så nu tror jeg bare, jeg kommer til at fokusere på gameplay. Ja. Og jeg tror, jeg sagde det der med, at jeg vil optage med ham der Xenosnow. Men der kommer til at gå lidt tid, fordi han har brækket sin finger lige nu. Så han kan ikke sådan spille sådan næste 2 uger, så der kommer til at gå noget tid, før jeg optager med ham. Men jeg glæder mig til, når jeg skal optage med ham. Det bliver fedt. Okay, jeg håber ikke, der er et team der game. Jeg vil bare gerne lige have et easy win her. Det kan være ret lækkert. Så, og jeg mener, hvis recordingen allerede har varet 9 minutter eller sådan noget. Så ja. Okay, der er en med full iron, og de er svære, okay. Vi har ikke så mange secondaries. Jeg tænker bare, farvel. Okay, vi skal ikke fight ham, eller skal jeg prøve? Jeg tror jeg spiller lidt klogt og bare løber. Kunne flække en, der havde noget sådan cirka lige så godt gear som mig, så jeg kan få noget af han, så prøver at snakke ham der bagefter. Så ja, med mindre han lige kommer. Ja, jeg har ikke rigtig noget at snakke om lige nu. Og jeg ved godt, mit skin, det er sådan nemt, man bare kan sådan finde inde på den der hjemmeside, hvor man får skins. Men
Jeg har lavet en lille smule om på det, men jeg tror, jeg kommer til at få et skin snart. Nyt skin. Fordi det her, det er sådan lidt nederen løb med. Så ja. Der er deathmatch. Okay, jeg ved ikke, om jeg tager det her game med uanset hvad. Jeg tror bare, jeg prøver at clean up. For dem til at fight, og så bare clean up dem. Jeg ved godt, det er ret klamt. Og der har ikke... Der har eddermame været kedelig game. Intet action. Så ja, det er lidt kedeligt. Sorry for det. Men det går nok. Jeg skulle bare lige have den her recording ud. Så... Ja, jeg tager lige noget food ned i vores hotbar. Jeg har et golden apple. Stone sword. Throw this out, this out, this out. Okay, sådan der. Vi kan ikke lave arrows. Okay, jeg håber bare, jeg vinder den her deathmatch. Der er... Okay, der er 2 players tilbage nu. Han er der. Okay, vi kan ikke nå for ham. Vi prøver at tage ham. Han har højst sandsynligt diasværet. Okay, det her bliver svært, dreng. Og piger. Hvis der er nogle piger. Så ja, jeg håber vi kan få ham her. Og det sidste jeg vandt til at spille på 1,7, så... men... Okay. Vi prøver at få ham. Jeg tror vi har. GG! Okay, first try. Det her, det bliver den første video på min kanal. Og hvis I kunne lide den her video, så må jeg gerne gå ned og smide et like. Jeg ved ikke, der kommer snart en video op. Jeg tror, det bliver noget SD Heroes. Så ja, den kan jeg glæde jer til. Så ses vi bare i næste video. Hej hej.